syg og udmattet Pio, der kommer ud af fængslet. Og kun få måneder efter bliver han igen kaldt op til politiet. Han får så at vide af politiet, at man skal nok finde en undskyldning for at få ham smidt i fængsel igen. Men han kan undgå at komme i fængsel, hvis han vil tage imod 10.000 kroner, og så i øvrigt få så mange af sine kammerater som muligt med til at emigrere sammen med ham til Amerika. Og det ender med, at Pio han ikke kan holde til presse længere og emigrere til USA. Og han dør som nogen af 50-årige i Chicago. I 1881 har Venstre i næsten 10 år siddet som Folketingets største parti, uden at have fået adgang til regeringsmagten. Og nu forsøger Venstre at tvinge Højre for magten ved konsekvent at nedstemme alle regeringens finanslove. Et forsøg på at obstruere, at blokere systemet, sådan så selve systemet skal laves om. Men Estrup svarer blot igen ved at sende Folketinget hjem inden hver afstemning. Da regeringen har ret til at vedtage foreløbige love, hvis ikke rigsdagen kan samles. Man kan sige, at den her hårde politik, den nærmer sig jo en genafskaffelse af demokratiet og sådan en halv genindførelse af enevælden. Den politiske konflikt var så skærpet, at den også bredte sig ud i samfundet. En eftermiddag i 1885 får den politiske krise personlige konsekvenser for Estrup. Han har netop forladt rigsdagen og er nu på vej mod sit hjem. Uden for Estrups hjem venter en vred ung mand, Julius Rasmussen. Og han har ikke venlige hensigter med sit besøg. Slet ikke. Den unge mand var venstremand og var blevet radikaliseret. Han mente, at vold var en løsning på en politisk konflikt. Er de Estrup? Ja. Skyder de mig? Det er en knap på Estrups jakke, der redder hans liv. Og muligvis en dårligt fungerende pistol. Den unge venstremands attentatforsøg mislykkes. Julius Rasmussen ryger i fængsel, hvor han faktisk ender med at tage sit eget liv. Estrup derimod begynder nu for alvor at stramme grebet i rigsdagen. For det næste årti sender Estrup konsekvent Folketinget hjem, hver gang finansloven skal vedtages. Og dermed sætter han landets største parti uden for enhver form for indflydelse. Mens konflikten i Folketinget er på sit højeste, melder et helt andet parti nu sin ankomst. Det er Arbejdernes Parti, Socialdemokratiet, som i 1884 får sine første to medlemmer stemt ind. Et udtryk for, at arbejderne står stærkere end nogensinde før. Den opgangstid, der sker i slutningen af 1800-tallet, rammer hele Europa, hvor fagbevægelserne blomstrer frem over det hele. Og Danmark er i særklasse et velorganiseret land. Til gengæld er arbejdsgiverne i gang med at mobilisere deres kræfter i et forsøg på at stoppe de mange strejker. Så siger arbejdsgiverne altså på et tidspunkt, nu er det nok. Nu vil vi ikke finde os i det her mere. Det er jo ved at blive tyranni. Vi kan jo snart ikke bestemme over vores egne arbejdspladser. Nu skal de der fagforeninger have lektien en gang for alle. Og anledningen kommer, da nogle arbejdere i Jylland endnu en gang går i strejke. Danmark er på vej ind i sin mest omfattende arbejdskamp nogensinde. Det er snedkerne i en række jyske byer, der strejker og starter det hele. Og igen er det lønnen, der er stridsmålet. Nej! Skal vi tåle, at vores fjender igennem flere år bremser vores fremgang? Nej! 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 Kan vi arbejde? Ikke! Men nu har snedkernes arbejdsgivere i hele landet fået nok. De smider samtlige snedkere på porten på én gang. Og snart rammer udelukkelsen også andre fag. Hvilket betyder, at 40.000 arbejdere med et står uden indkomst.
lukket ude fra deres arbejdsplads. Den store lockout er en realitet. Det vil sige, at de lukker fabrikken ned. De lader ingen komme ind på arbejde, og de udbetaler ingen løn. Og på den måde, så kan man jo efterhånden føre sådan en udmagringskrig. Hvem giver først op? Og det er jo ikke bare de 40.000, det er jo deres familier. Så det er jo over 100.000 mennesker, der er berørt, som ikke har nogen indtægt, og som i sidste ende ikke har noget at leve af. Så det har selvfølgelig også været et stort arbejde for fagforeningerne at holde arbejderne sammen og holde kampgejsten oppe i en situation, hvor man kunne se, at folk faktisk begyndte at sulte. Der udvikler sig en meget stærk, engageret arbejdskamp. Og helt fra Sydafrika til Grønland, fra Berlin til New York, der bliver holdt solidaritetsarrangementer. Der kommer telegrammer ind, der bliver samlet penge ind til den her arbejdskamp, der foregår i Danmark. Det her var i tal den største arbejdskonflikt, der havde været indtil da. Jeg tror godt, man kan sige, at den ikke siden er blevet overgået i vigtighed, fordi det her, det var en principiel konflikt. Men til sidst blev de stridende parter enige om et kompromis, der får stor betydning for fremtiden. Efter 100 dages stor konflikt lykkedes det endelig parterne at nå frem til en aftale. Septemberforliget. For første gang anerkender arbejdsgiverne arbejdernes ret til at organisere sig i en fagforening. Til gengæld for, at arbejderne anerkender arbejdsgivernes ret til at lede og fordele arbejdet. Og nok så vigtigt, fra nu af kan arbejderne ikke længere bare strække, som de har lyst til. Det system, der bliver skabt, betyder, at man indgår aftaler, overenskomster. Og så længe de kører, så kan du ikke strække. Så det giver ro på arbejdsmarkedet. Det er det kompromis, som kommer til at danne grundlag for den måde, det danske arbejdsmarked fungerer på den dag i dag. Med septemberforliget kan arbejderne omsider se resultatet af deres årelange kamp for bedre vilkår. Og i slutningen af århundredet kan også bønderne åbne et nyt kapitel i deres kamp for indflydelse. For det går nu så dårligt for partiet Højre, at de ved valget i 1901 kun får 13 ud af Folketingets 113 mandater. De bestemmer mindre og mindre, og til sidst i sommeren 1901 bliver kongen så overtalt til at prøve at lade Venstre danne regering. Vi ved ikke helt selv, hvordan Christian 9. opfattede situationen politisk. Vi kan se, at han lod sig overbevise, og han har nok indset, at det var tid til at indrette sig. Men om han nogensinde selv var overbevist om, at det var det rigtige, det tror jeg ikke. Da Christian den 9. endelig accepterer at overlade regeringsmagten til Venstre, forventes det nu, at partiets ubestridte leder, I.C. Christensen, bliver ny statsminister. Han havde været formand for finansudvalget i flere år. Han var ligesom den, der tegnede butikken. Men det lykkedes alligevel kongen at få det sidste ord. For det siges, at han var så oprørt over at skulle acceptere en bonderegering, at han gjorde alt, hvad han kunne for at undgå I.C. Christensen som statsminister. Altså, man var ikke klar til ligesom at sætte en bonde i førersædet. Men så var det sådan, at man kendte en pæn professor, og så bliver man så enig om, at man kan spørge ham. Han kunne måske danne en venstre regering, men fordi han nu er en pæn professor med gode forbindelser i det store erhvervsliv, også ligesom være garanti for, at det her det foregår nogenlunde ordentligt. Døgnser, som han hed, blev så en overgangsskikkelse, der er stort set blevet glemt, men har spillet rollen som den, der formidlede mellem kongens konservative position og Venstres. Danmark har dermed fået sin første flertalsregering, bestående af repræsentanter for en gruppe, som blot 100 år tidligere udgjorde den svageste del af samfundet. Begivenheden fejres med et stort optog igennem byens gader, som ender i en fest i en af Københavns
mest berømte pakker. Det var måske nok lidt paradoxalt, at folkefesten blev holdt her midt i kongens have. For det, man fejrede, var jo netop, at kongen aldrig mere skulle bestemme, hvem der skulle styre Danmark. Nu lå magten i folkets hænder. Det vil så sige ikke hele folket. For hverken kvinder eller fattige i byerne og på landet havde ret til at stemme. Men det kapitel åbner vi op for i næste afsnit af historien om Danmark. For i 1900-tallet begynder danskerne for alvor at nedbryde de gamle hierarkier. Arbejderpartiet stormer frem. Kvinderne får stemmeret. Og en ny velfærdsstat tager form. Men ude i den store verden er der dybe kriser, som truer med at ødelægge det hele.